Ja, velkommen tilbage her i det grønne hjørne i vores indslag, som vi kalder det grønne fokus. Og vi har stadigvæk partiformand for Miljøpartiet Fokus, Christian H. Hansen, som aftenens gæst. Christian, nu har du snakket meget omkring, at den offentlige transport skal være billigere. Vi skal gå ind og hjælpe rent økonomisk til, så det bliver mere rentabelt at køre i elbil. Du har kommet med mange ligesom udmeldinger, som ja, for at sige det lige ud, det kommer til at koste penge. Hvor vil I skaffe pengene fra, hvis I vil have de her ting gennemført? Jamen, det spørgsmål havde jeg sådan set også regnet med, at jeg ville få i aften, så jeg er egentlig glad for, at du stiller det. For det første, så synes vi, at de multinationale selskaber i Danmark, de skal til at betale den skat, som de skal betale. Der har vi set alt for mange år, hvor de multinationale selskaber har kørt på frihjul. Vi synes også, at sådan nogen som A.P. Møller, som snupper olien op af vores undergrund, at de måske skal betale noget mere, end de gør i dag. Jeg vil ikke sætte tal på, men der er i hvert fald nogle milliarder henne på det her område. Og så tror jeg altså også, at vi bliver nødt til at tage en debat, som måske er meget kedeligt for nogen at høre, men jeg tør godt sige den, fordi jeg synes også, at en af de ting, der mangler i dansk politik, det er simpelthen ærlighed. Man ser gang på gang, at uanset hvem det er, der er ved magten, så har vi altid en diskussion, som går på det, der hedder skatten. Og man siger, at nu skal skatten simpelthen låses fast, og den må ikke stige. Det, der så sker hver gang, der er nogen, der så har fået regeringsmagten, jamen så er det, at så kommer der alle mulige afgifter ind af brevsprækken til os alligevel. Det kan være grønne afgifter, det kan være afgifter af andre karakterer, det kan være stigninger i vores daginstitutioner, det kan være alt muligt, som gør, at man egentlig bare alligevel kommer til at betale noget andet. Men politikerne, der er ved magten, de vasker fingrene, og så siger de, at skatten, den blev holdt i ro. Men det er den jo sådan set ikke blevet set med mine briller, fordi man har bare taget pengene direkte op af tegnebogen. Jeg plejer at bruge det her udtryk, at alligevel så kom de som en tyv om natten og stjal mine penge i tegnebogen. Og derfor er vi parate i Miljøpartiet Fokus til at sige, at hvis vi skal have det velfærdssamfund, som vi gerne vil have, hvor der er plads til de ældre, hvor der er plads til de studerende, hvor der er plads til de svage i samfundet, altså at det samfund med plads til alle, jamen så kan det godt være, at vi i en valgsituation vil melde ud og sige, hvis vi skal alt det her, hvad vi gerne vil, og som vi tror på bliver bedre Danmark, så bliver det sådan, at så stiger skatten eksempelvis med 1%. Det er ærlighed over for vælgerne at sige, så stiger skatten med 1%, så er det nemlig alle i samfundet, der kommer til at være med til at bidrage til, at vi kan opretholde vores velfærdssamfund. Stadigvæk selvfølgelig lagt ind med, at vi skal have et system, hvor dem, der tjener allermest, altså de rige i samfundet, hvis man kan bruge det udtryk, at det er selvfølgelig også dem, der kommer til at betale mest i skat. Men det kan godt være, at vi er nødt til at tage den diskussion. Den diskussion, man har i dag, det er jo hele tiden om, at nu skal vi fjerne topskatten, fordi så tror vi på, at så kommer der mange flere penge i spil osv. osv. Jeg synes, de modeller, de har været brugt rigtig mange gange af politikere, og det har bare ikke skabt en løsning på problemerne. Hele tiden, så mangler vi penge i Danmark. Og derfor tror vi på, at den model kan være en løsning. Og så er der noget helt andet. Vi bliver simpelthen nødt til at komme ind og få ryddet op i vores administrative bureaukrati, vi har i Danmark. Det gælder på sygehusene, det gælder generelt i den offentlige sektor. Der bliver brugt alt for mange penge på administrative opgaver. Der bliver brugt alt for mange penge på, at man har nogle såkaldte konsulenter siddende på alle mulige mærkelige områder. Altså, vi kan jo snart ikke have en diskussion i dag, uden at så nedsætter man en kommission, så nedsætter man en række eksperter, som skal tage stilling til det og det og det, og det koster samfundet en ordentlig håndfuld penge hver gang. Tag nu at få skabt nogle løsninger på problemerne i stedet for. Og indrømmer også, at hvis man har sagt et eller andet, og meldt et eller andet ud, man gerne vil i samfundet, men finder ud af, at det var faktisk en fejl, at vi meldte det ud, så kunne det være rart med nogle politikere, der ikke bare blev ved med at sige, jamen sådan bliver det. Prøv dog nogle gange at se fornuften også og sige, jamen det tog jeg fejl af, det beklager jeg, derfor trækker vi tilbage.
Man kan diskutere meget omkring den her betalingsring, som har været drøftet. Der er både fordele og ulemper ved den. Men det, der så sker, det er, at vi ser i samfundet, at nogen de taler meget imod den her betalingsring, og nogen taler meget for. Og uanset hvilken beslutning regeringen så havde taget, så vil der være nogle modstandere af det. Nu sker der så det sjove, at man fra regeringens side, så dropper man betalingsringen. Det man så ser, det er, at alle de borgerlige politikere, dem der støtter de blå partier, nu angriber de faktisk regeringen for løftebrud, fordi de har gjort det. Nu kan man ikke stole på dem osv. Og det er den mudderkastning, vi ser gang på gang i dansk politik. Og al den mudderkastning, den er netop med til, at vi i vores samfund ikke får skabt nogle problemer på løsningerne. Vi tænker hele tiden bare i vækst og vækst og vækst og vækst. Måske skal vi begynde at tænde en lille smule anderledes herhjemme. Ja, tak skal du have. Så mindre mudderkastning og mere ærlighed i dansk politik, det er nok de færreste, der vil være uenige i den linje. Vi vender tilbage her lige om et øjeblik. Ja, velkommen tilbage til Det Grønne Fokus. Vi er lige ved at være færdige med aftenens program. Et sidste spørgsmål til Miljøpartiet Fokus' partiformand Christian H. Hansen. Du lagde ud i det her program med at snakke om de her vælgererklæringer, som vi er ved at indsamle. Det er et større projekt, lyder det til. Er du ikke nogle gange bare ved at tænke, vi dropper det, det er simpelthen for besværligt og for omstændigt? Har du sådan nogle dage indimellem? Ved du hvad, nu vil jeg jo gerne være fuldstændig ærlig, og ja, jeg har der nogle dage, hvor jeg nogle gange tænker, det her det er simpelthen så demokratisk forkert, at man virkelig tænker, at skal man blive ved. Men som jeg har sagt i dag også, jamen, så skal man jo ikke give op. Og jeg har tænkt mig at kæmpe videre, og det ved jeg også, at de organisationsfolk, vi har, de har også tænkt sig at kæmpe videre for at få fokus op at stå. Og lytterne her, som har hørt det her, kan jo som sagt gå ind på www.partiet fokus ud i et.dk og printe en vælgererklæring ud og sende den ind til os. Det vil vi blive meget glade for, og det vil i hvert fald også være med til at støtte, at vi får et grønnere Danmark. Men jo, man kan godt være ved at give op. Og nu har regeringen jo så også meldt ud, at den måske vil indføre noget, der hedder digital mulighed. Det vil sige, at man via digital signatur og så videre kan underskrive sådan en vælgererklæring og sende den ind. Men jeg ved jo også, at når man kommer med sådan en udmelding, så sker der jo det, som der sker med så mange andre ting. Og så ender det sikkert ud i, at man nedsætter en eller anden kommission, der skal sidde og kigge på det, og så er der nogle mennesker, der sidder der og får noget kaffe og noget brød, og måske også et løn for at finde ud af, om det nu også er en god idé. Fordi det er jo bare sådan, at uanset hvad, så har de andre partier jo ingen interesse i at få konkurrence. Selvom det vil være sundt, så har de jo ikke af sig selv sådan nogen interesse i, at der er så mange partier, der får lov til at stille op som muligt. Det vil vi gerne i Miljøpartiet Fokus, så derfor håber vi, at der er endnu flere mennesker, der vil bakke op omkring os. Og som sagt, www.partiet fokus ud i et.dk, der kan man gå ind og læse meget mere om os. Og heldigvis vil jeg sige, at vores medlemstal, det stiger uge for uge. På et tidspunkt håber jeg kan sige dag for dag. Og så vil jeg gerne have lov til at slutte af med selv og sige tak, fordi jeg måtte komme herind i jeres studie. Det har været en fornøjelse. Og tak til de lytter, der har ringet ind. Det har også været en fornøjelse at få spørgsmål fra dem. Og jeg vil ønske jer held og lykke med jeres radiostation i fremtiden. Ja, tak skal du have, Christian. Det er også der siger tak, fordi du tog dig tid til at komme herind i dag. Vi vender tilbage igen senere, eller det vil sige, vi vender tilbage næste uge med et nyt program her, Det Grønne Fokus, hvor vi vil næste gang lægge fokus på dyrevelfærd. Tak fordi, at I lyttede med, og fortsat rigtig god aften.